forandringerne tydeligere end andre. Højt mod nord, lige ved Det tog Gud 6 dage at skabe verden. Siden har jorden ændret sig over 4 milliarder år og gør det stadig. Nogle steder på kloden er forandringerne tydeligere end andre. Højt mod nord, lige ved polarcirklen, midt ude i det forblæste Atlanterhav, ligger Island. Det er et af de steder, hvor disse forandringer finder hyppigst sted. 250.000 indbyggere på øerne er på ingen måde uvant med jordskælv og vulkaner, men lever tilsyneladende i fuld harmoni med den lurende fare. Ankommer man til hovedstaden Reykjavik med fly, lander man på Keflavik Air Base. Lufthavnen er oprindeligt en amerikansk militærflyveplads, anlagt i begyndelsen af 2. verdenskrig som led i forsvaret af Island og strategisk Atlanterhavsbase. Der har lige siden ligget knap 3.000 amerikanere på Keflavik, der nu primært bruges til civil luftfart. Landet strækker sig over godt 300.000 kvadratkilometer trøstesløs lava og aske. Og vil man ud og se den barske natur, foregår det som oftest med terrængående køretøjer, de såkaldte firehjulstrækkere. Disse fragtes gerne med skib til østsiden af øen, hvor terrænet gør et paradis for de rå biler. Firehjulstrækkeren er så uundværlig på Island, at over halvdelen af alle biler udgøres af denne kategori. Mange besøgende kommer derfor med deres egen bil til øen for at opleve det rå landskab. Byen Reykjavik betyder byen ved den rygende vig. Siges at være grundlagt af vikingen Ingolf Arnason i 870, og siden har over halvdelen af landets indbyggere fundet deres hjem her. Selvom det måske ikke er byen, man kommer for at se, udmærker den sig alligevel ved at være en af de reneste hovedsteder i verden. Luftforurening er et ukendt ord på Island. Al elektricitet og opvarmning kommer nemlig lige op af jorden. Men denne uafhængighed af olieimport har selvfølgelig sin pris. Usikkerheden ved at leve på et af de farligste steder i verden. Islændingen ved aldrig, hvornår jorden sprækker eller eksploderer under ham. Faren ved livet på Island snakkes der imidlertid næsten aldrig om. Hvorfor skulle man også det? Der er ikke så meget at gøre ved det. Et af de steder, hvor energien vælter uhæmmet op af jorden, er den Blå Lagune, 25 km øst for Reykjavik. Her indvindes store mængder energi, og kilden er så rig på varme, at den bruges som udendørs swimmingpool året rundt. Når luften er 7 grader, er der ikke noget, der er så dejligt, som at komme i vandet, når det er cirka 40 grader, ja nogle steder 70 graders varme. Det er et af de typiske islandske kildeområder, hvor næsten kogende varmt vand kommer op og bliver drevet op til udvinding af elkraft, som vi ser 6-7 forskellige steder i Island. Den Blå Lagune her er simpelthen dannet ved, at vand er i forskellige meters dybde strømmer ned i ca. 1800 meters dybde og bliver varmet op. Og på vej op til overfladen, ja, der sker der det, at forskellige slags mineraler, blandt andet kisel, opløses og bliver bragt med op. Og det er altså årsagen til, at for eksempel, hvis man lider af enten psoriasis eller gigt, ja, så kan man altså få det langt bedre bagefter. Vi kigger her på selve vores jordklodes geologisk kort. Et typisk både vulkanologisk, kan man sige, og geologisk kort, hvor vi faktisk ser Island heroppe i Nordatlanten. Vi kan også se samtidig med den berømte sprækkezone, der går ned igennem Nordatlanten og faktisk deler kontinenterne op, eller går ud på midten af havet, syd om Afrika, op igennem det Indiske Ocean og videre helt over i Stillehavet over langs Californiens kyst. Det er faktisk opdagelsen af den sprække, som man dels har fotograferet ud fra verdensrummet ved satellitter, men også ved forskellige videnskabelige boreforsøg. Man har boret huller ned på bunden, for eksempel af Atlanterhavet, det Indiske Ocean og Stillehavet, og fundet ud af, at havbunden består hovedsageligt af basaltlava, og kontinenterne består af andre materialer, kan man sige. Og samtidig med, så beviser opdagelsen af denne sprækkezone her også, at kontinenterne virkelig deler sig, rykker sig med nogle centimeter om året. Vi har for eksempel Island, der ligger her på midten af den midtatlantiske ryg. Island er jo, som sagt, en stor klump lava, der er kommet op her igennem mange millioner år. Og det er faktisk det eneste sted på vores jordklode, hvor vi har
sprækkezonen ind igennem landet, som vi også sidder her bag, hvor vi kan se her. Vi sidder faktisk bundet af sådan en sprække, der åbner sig mere og mere, og en skønne, der kommer et nyt jordskælv hver gang kontinentet forrykker sig. Ja, så sker en lille jordrystelse, og det ender altså med, at landet deler sig med 1-2 cm om året, siger man, at Island åbner sig her. Kontinenterne danner en slags tykke isflager, kan vi sige, på vores jordklode. Cirka 12 store kontinenter og en del mindre dele består kontinenterne faktisk af. Under skorpen, som er cirka 70 km tyk, disse kontinentplader, har vi jordens kappe, som er cirka 3000 km tyk. Og kappen, den er ikke som man forestiller sig. Man kan måske sige, før i tiden, der troede vi, den var flydende, men nu har man fundet ud af, at den er mere fast i det. Noget i retning af for eksempel honning, der er lidt varm i det. Og inderst i vores jordklodes dybeste, inderste centrum, der har vi så jordens glødende ildkerne, som består af jern og nikkel, og den er cirka 6.000 grader varm Celsius, jordens kerne. Og den varmer faktisk kappen op, som vi har udenom kernen, og det er den opvarmningsproces, der sætter strømninger i gang, og som ligesom på overfladen får kontinenterne til at bevæge sig med nogle få centimeter om året. For eksempel her ved Island, der har man altså regnet ud, at den lava, der kommer op her, den er ung. Jo længere vi kommer over mod Grønland og Canada, jo ældre bliver basaltlavaen på havbunden, og ligesådan over mod Europa. Også et tydeligt bevis på kontinental forskydningen. Så meget om det, og for ligesom at forstå situationen mere konkret, så kan vi ligesom lave en tegning her. Og der kan vi se, at vi sidder faktisk her ved Thingvellir, nede i midten af sprækken. Som sagt, hvis vi tegner her, det er den ene kontinentplade, vi skriver A her, det er Amerikapladen, og så skriver vi her, har vi Europapladen, det er E her. Og her under kappen har vi altså en opstrøm, på grund af disse varmestrømninger i jordens kappe, på samme måde som hvis vi sætter for eksempel en kedel vand over komfuret og tænder gas, ild under, så sker der en opvarmningsproces, der opstår strømme i vandet. Og på den måde opstår der også strømme i selve jordens kappe, kæmpe store strømme, eller også som igennem en radiator. Og det er disse strømbevægelser, der går mod jordens overflade, og der danner altså såkaldte lavadråber af flydende smeltet magma, som vi kalder den, når den er inde i jorden og indeholder gas, fordi der er nemlig gas inde i selve jorden og i jordens kappe. Og når der opstår sådan nogle lavadråber, ja, så stiger de mod jordens overflade her, hvor pilen går op her, og samler sig en kæmpe stor masse her, og går ud af siden, men ikke længere op, end at omgivelserne er let. Den smeltede magma har faktisk ikke kraft til at slå igennem til jordens overflade med det samme, men lægger sig i sådan en lang, kæmpestor plade, altså en kæmpestor hulrum her, med flydende smeltet lava, der indeholder gas. Men en skønne dag, så stiger den mod jordens overflade her, og lægger sig i nogle små hulrum her, og danner så til sidst vulkaner her på jordens overflade. Og det svarer faktisk til Island her, hvis vi placerer Island herude midt imellem Europa og Amerika. Et typisk islandsk lavalandskab. Vi ser jo her, hvordan basaltlavaen, som er en faktisk reneste form for lava, der eksisterer, hvis man kan tale om ren lava, fordi den hovedsageligt består af mørke mineraler, men i sin tid er kommet flydende frem som et skjold, nærmest i retning af en skjoldvulkan, fordi lavaen er tyndflydende og breder sig ud som et skjold. Vi kan se her, hvordan den er kommet flydende frem meget stærkt, men alligevel er skummet frem og ligesom grød på overfladen, der først størkner, men stadigvæk kommer der ny lava frem nedenunder, og ligesom danner disse reb eller tov. Det kalder vi faktisk for reb- og tovlava, som vi ser. For omtrent 50 millioner år siden begyndte disse udbrud her, og det er faktisk den ældste form for lava, vi har i Island, og vulkanismen fortsætter stadigvæk den dag i dag, kan vi sige.
Omkring år 1000 skal der være sket et stort udbrud i nærheden af Thingvellir-sletten. Hedningene mente, at deres guder i vrede ledte lavastrømmen mod de kristne skove for at brænde dem. Men denne formodning kommenterede høvding Snorre Gode Porgrimsson således: hvad blev guderne da vrede over, da den lava, som vi nu står på, brændte? Hans ord er den første geologiske observation, der kendes fra den vestlige verden. Knap 800 år senere, i 1783, ramtes Island af et af de største vulkanudbrud i de seneste årtusinder af jordens historie. Nye øer rejste sig af havet, vulkansprækker på op til 11 km længde åbnede sig, og ild og lava spredte sig over 580 kvadratkilometer land. Giftig aske faldt over hele Island. Vulkanske tåger forurenede himlen helt til Sibirien, og i Skotland slog høsten fejl. Mange steder på det europæiske kontinent blev vegetationen beskadiget af de giftige luftarter. Mægtige udbrud blev fulgt af kulde og misvækst. Det følgende år afsluttedes udbruddene med jordskælv så voldsomme, at vegetationslaget blev rystet af fjeldsiderne, og i hundredvis af gårde styrtede sammen eller blev begravet under jord. Omkring 10.000 islændinge, knap 20% af befolkningen, døde som følge af dette udbrud. I de seneste århundreder har der gennemsnitligt hvert 5. år været større eller mindre vulkanudbrud et eller andet sted på Island. Fundamentet til huset her er Islands Pompeji. I 1104 havde Hekla det første udbrud i historisk tid, og man vidste faktisk ikke, at man havde bosat sig i en bjergdal, selvom der var 30 km til Hekla. Men man anede heller ikke noget om, at Hekla var en aktiv vulkan. Pludselig en dag i efteråret 1104, vi kender ikke datoen, stod der en kæmpemæssig eksplosion, og en askesky rejste sig til ca. 30 km højde fra Hekla. Den aske, der kom ud af Hekla, det var denne her hvide pimpsten, som vi kalder det, når det er meget sort lava, altså klæbrigt lava, der kommer op, og jo længere tid der går i en vulkans hvileperiode imellem de forskellige udbrud, jo mere fyldt med kiselsyre bliver det materiale, der kommer ud af vulkanen i den næste eruption, altså det næste udbrud. Og hele bjergdalen her ved Støng blev begravet i op til 30 meter tykke askelag. Og det har blandt andet danske arkæologer været med til at grave ud fra 1976 og frem til i dag. Og det er altså resterne af sådan en gård, nærmest en stald, som vi ser på her. Bjerget, som vi knap kan se bag os og ligger dækket bag skyer, er Islands og en af verdens berømteste vulkaner, nemlig Hekla, eller Heklafjellet, som man også kalder det. Og det hentyder til, at toppen af bjerget, som vi kan se i dag, faktisk altid ligger dækket bag skyer. Navnet Hekla kommer også af det gamle oldnordiske Heklafjell, og det betyder også den, der åbner sig. Og der hentydes faktisk til, at vulkanen, når den har sine store udbrud, når Heklas krater er i gang på en gang, den er 5 km lang, ja, så står der kæmpemæssige ildsøjler, gaseksplosioner op fra toppen af vulkanen. Og i sin tid, da biskop Einarsson i 1540 besøgte den danske konge Christian den 3. i København, stillede han ham mange spørgsmål om bjerget Hekla. Man troede nemlig nede i Europa og ikke mindst her i Island, at Hekla var nedgangen til helvede. Og hvorfor skulle man ikke også tro det? Fordi i forbindelse med Heklas meget store og voldsomme udbrud, som finder sted med cirka 60 års mellemrum, kom der så mange forfærdelige ting ud over fra vulkanen, fra krateret og ned over oplandet. Blandt andet for eksempel fluorgas, gasser der kom rullende langs med jordens overflade. Fårene blev hurtigt syge og døde i løbet af ganske kort tid. Hekla har aldrig været nogen god nabo og er det heller ikke mere i dag. Hekla ligger også på sprækken, som deler Island op, der hvor Island deler sig ind gennem midten af landet og trækker kontinentpladerne fra hinanden. Smeltet magma, som vi kalder den, så længe den er inde i jorden, hvor den indeholder gas, og så kommer den ud igennem vulkanens udbrud i meget voldsomme eksplosioner. Der er jo forskel på vulkaner, og Hekla er en typisk spaltevulkan, som er bygget op over en cirka 5 km lang spalte. Langsomt fra udbrud til udbrud bygges vulkankejlen højere og højere som en kejlevulkan. I øjeblikket er den cirka 1500 meter over havets overflade. Dette her typiske stykke lava er en vulkansk bombe, som er slynget op til 30 km op i luften og havler faktisk ned over oplandet her. Vi befinder os cirka 8 km fra foden af Hekla. Vores
Berømte salmedigter Brorson skriver også om Hekla, om det store jordskælv i Lissabon i 1755. Det var som Heckenfeldt brød ud med sine strømme, og afgrundshelvede her lod udtømme. Man troede altså som sagt, at Hekla var indgangen til helvede, og er der noget at sige til det. Den første øjenvidenberetning, vi overhovedet har af et vulkanudbrud, stammer fra Vesus i år 79. Det var Plinius den Yngre, der oplevede det udbrud, der begravede Pompeji og Herculaneum. Plinius skriver: Der rejste sig en sky, men når man betragtede den på lang afstand, var det umuligt at afgøre, fra hvilket bjerg den kom. Skyen mindede i facon mest om en pinje, i det den nemlig steg op som en høj stamme, bredte sig ud ligesom med grene, formentlig fordi den blev drevet i vejret af en kraftig eksplosion, men så efterhånden mistede sit tryk, eller af sin egen vægt blev tynget ud i bredden, for derpå at gå i opløsning. På sine steder var skyen hvid, andre steder snavset og grumset, alt efter om den fyldte jord eller aske med sig op i luften. De billeder, vi ser her, er fra Heklas udbrud i 1947. Her er det tydeligt at se, hvordan enorme mængder materiale bliver slynget højt op i luften. Typisk for Islands vulkanområder ser vi mange såkaldte bordbjerge, og det er sådan et, som vi kigger bag mig, lidt aflangt og meget fast for oven, men ligesom løst for neden. Det er dannet for cirka en 15 til 20.000 år siden, dengang Island var dækket af is, og med rette kunne kaldes for isens land. Når en cirka 1000 grader hed lava kom op og kom i berøring med en meget kold ismasse ovenover, eksploderede selve lavaen i udbruddet og blev til askemateriale, løst askemateriale. Da så isen efter nogle års forløb smeltede, stod dette løse bjerg som ligesom en aflang grusstøne. Når der så til sidst på et eller andet tidspunkt senere fandt et nyt udbrudssted, kom lavaen, når den kølede af og flød udenover. Efter askeudbruddet var færdigt i begyndelsen af udbruddet, kom lavaen og dannede ligesom et fast skjold ovenover. Og det kalder vi for et bordbjerg, som vi ser så typisk her bag. På Vulkanologisk Institut i Reykjavik arbejder en række forskere med at måle vulkansk aktivitet i hele det nordatlantiske område. Seismografer måler selv de svageste rystelser i undergrunden og skriver dem ud 24 timer i døgnet. En seismograf, det er et instrument, der måler jordens bevægelser. Og den består i princippet af to dele. En del, der er i direkte forbindelse med jorden, og så mærker jordens bevægelser. Og så en del, der optager og registrerer. Og det kan for eksempel være en pen, der tegner en streg på en tromle, papirtromle, som drejer rundt, så man kan se, hvornår jordskælvet begynder. Hvad skal vi med sådan en? Mest til at lokalisere jordskælvene og ud fra dem sige noget om store forkastninger, og hvor der sker bevægelser inde i vulkaner. Nu hører man så meget om Richterskalaen. Kan du fortælle lidt om, hvad det er for? Ja, det er en skala, som blev defineret i 1935 i Sydkalifornien. Og det er den mest anvendte til at fortælle om et jordskælvs styrke. Skalaen den er logaritmisk, og det vil sige, at et trins stigning på Richterskalaen, det svarer faktisk til, at jordskælv det er 10 gange voldsommere. Hvad går skalaen til og fra? Den går fra under 0 for de helt små jordskælv, og faktisk det er uendeligt. Men i praksis findes der ikke jordskælv over 9. Hvad er det kraftigste jordskælv, man har målt her på Island? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er 7,1 eller andet. 7,2. Hvordan ser husene så ud bagefter? Jeg tror ikke, der er nogen hus.
Ved du, hvad det kraftigste jordskælv er overhovedet i verden målt? 8,7 eller 8,9, tror jeg. I november 1963 kunne man i verdenspressen følge med i et af de mest fantastiske udbrud i nyere tid. Lige syd for Island gav et undersøisk vulkanudbrud liv til en ny ø. Surtsey. Navnet betyder den, der leder jætterne i Ragnarok. Surtsey opstod i løbet af få uger. Store askedynger blev slynget op og danner den dag i dag en cirka 2 kvadratkilometer stor ø. Surtsey har lige siden været lukket land for alle andre end forskere. De besøger jævnligt øen for at undersøge, hvordan liv opstår på nyt land. Allerede året efter udbruddet fandt man adskillige plantevækster overført til øen af fugle og vind. Hele Island er i sin tid opstået på denne måde, og det gav forskere fra hele verden en enestående chance for at observere, hvordan skabelsen af nyt land kan foregå. Den vulkanske aktivitet i det sydlige Island er temmelig hidsig. Allerede 2 år senere, i 1973, oplevede beboerne på Heimaey, en af Vestmannaøerne, et stort udbrud. Der var meget fint vejr, stille og vindstille og stjerneklart. Så kom jeg hjem der lige før midnat, eller omkring midnat, og gik i seng. Og var faldt i søvn derved 12:30 tiden, sådan noget. Så vågnede jeg igen klokken 1:30, tror jeg nok. Eller måske lige til 2. Og der rumede det sådan i huset. Og jeg troede, der var noget galt med et centralfyr, så jeg gik ned i kælderen for at se efter. Der var altså ikke noget. Så jeg gik op igen og lagde mig i sengen. Og var lige før jeg faldt i søvn, så ringede telefonen fra hospitalet, og der fortalte dem, at der var udbrud på øen, og jeg skulle komme ned med det samme. Kraterskålen, som vi ser her med bunden bag mig, er indgangen til jordens glødende indvolde, selvom den er lukket sammen i bunden, som vi ser her. Men hvis vi kunne tage de øverste jordlag væk, måske en 500-600 meter, og grave op, så vil vi kunne se dybt en kanal, der fører dybt ind i jordens indre. Det er nemlig en af de mange aktive kraterområder, som har bygget Vestmannaøerne op her syd for Island. Vulkanen Helgafell, som sidst havde udbrud her for 5.000 år siden, ligger godt og vel 2 kilometer herfra, troede man ellers var udslugt indtil 1973, da udbruddet fandt sted her midt om natten, cirka klokken 2 om morgenen. Dagen i forvejen, så havde det været uvejr. Meget storm, og således at hele floden lå jo i havnen, så der var ikke andet at gøre end sejle med den. Og det var jo også det, at fiskerne var interesserede i at få bådene væk, for de vidste jo ikke, om havnen blev lukket. Det var det jo en fare for en overgang. Og faktisk de første uger under udbruddet, der vidste man aldrig, om havnen ville blive ødelagt eller ej. Så de ville helst have kutterne væk hurtigt muligt, og så tog de passagerer med. Hvordan har du det selv med at bo på sådan en tinglig bombe som den her? Jeg har det derude mærket, som jeg altid har haft. Jeg er født her opvokset, og jeg kan ikke mærke nogen forskel på mig selv i hvert fald. Spekulerer ikke på, at det er farligt? Overhovedet ikke. Jeg tror ikke, det er farligere her end alle andre steder, som set. Kommer der et nyt udbrud, så bliver det ikke her. Så bliver det i nærheden. Her imellem landet og fastlandet. Så imellem øen og fastlandet. Det bliver ikke i din baghave? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg bestemt ikke. Lavaen, som vi ser her bag mig, stammer fra vulkanen Helgafell på Heimaey. En mørk vinternat i 1973, den 23. januar, kom Helgafell til udbrud efter at have været i ro i ca. 5.000 år. Lavastrømmen ødelagde alt i alt ca. 300 huse, blandt andet dette her, som får lov til at stå som en slags memento, et mindesmærke over naturens ødelæggende kræfter.
Men videre fortsatte lavastrømmen i retning af byen. Det vi så lige her bag os, det var et typisk eksempel på en gejser, som springer, når der bliver for varmt i bunden. Navnet gejser er islandsk og har givet navn til alle springkilder på hele jordkloden. Specielt er disse gejser og varmekilder også et symbol på, at der er en anden form for vulkansk varme i undergrunden. Ikke al lava kommer ud igennem vulkanerne i form af udbrudene, men lægger sig måske i en smal åre i 1-2 kilometers dybde. Det bevirker igen, at grundvandet, som ligger i nærheden, bliver varmet op, og på vej op til jordens overflade, der opløser forskellige slags mineraler, og som vi kan se her bag mig, hvor gejseren springer, så trækker den alt dette kisel, silicium, grundstoffer med sig op, og det strømmer så ud og danner ligesom en flad kejle, som vi kan se her rundt omkring. Den højeste gejser, den højeste springkilde på vores jordklode, ligger på New Zealand. Vi har også i Yellowstone National Park. Og så har vi endelig her bag os, har vi først den lille gejser, som nu er den mest trofaste, og bag igen har vi den store gejser. Den blev træt for nogle år siden. Der kom et jordskælv, som fik det lodrette brøndrør til at knække sammen i midten. Det er nemlig sådan, at når vi har tale om en gejser, når en kanal går lodret ned, måske 20-30 meter dybde, når den vulkanske lava i magmaåren, som vi kalder den dernede, varmer den underste del af vandet op, så bliver det så helt, så på et vist tidspunkt skal det ud, og så står der en kogende vandsøjle op. Det er faktisk teorien og det gængse i sådan en hedespringkilde. Da de første nordmænd kom sejlende til øen her i Nordatlanten, døbte de det navnet Island på grund af alt det is og sne, der lå her om vinteren. Vi ser her bag os Gullfoss, det berømte vandfald, 33 meter højt, som består udelukkende af smeltet is og sne fra den berømte Jökull, isbræ, Langjökull og Hofsjökull, som ligger bag.